Herre, du løftede mig op fra dødsriget. Du lod mig leve. Jeg gik ikke i graven. Lovsyng Herren i hans fromme. Tak hans hellige navn. For hans vrede var et øjeblik. Hans nåde hele livet. Om aftenen slår gråden sig ned. Om morgenen er der jubel. Jeg sagde i min tryghed, jeg skal aldrig vakle. Herre, i din nåde gjorde du mit bjerg til en fæstning, men du skjulte dit ansigt, og jeg blev grebet af rædsel. Til dig, Herre, råber jeg. Jeg bad Herren om nåde. Hvad vinder du ved mit blod, når jeg går i graven? Kan støvet takke dig og fortælle om din trofasthed? Hør mig, Herre, og vær mig nådig. Herre, kom mig til hjælp. Du forvandlede min klage til dans. Du tog min sørgedragt af mig og klædte mig i glæde. Derfor vil jeg lovsynge dig uden ophør. Herre, min Gud, for evigt vil jeg takke dig. Hvem er Gud? Gud er en Gud, der trækker os op af dybet, siger salme 30. Det er David, der siger det. Gud er en Gud, som trækker os op. Slipper han os ikke, så flytter han os over til et helt andet rige. Sådan er Gud. Så kan du spørge, hvad gør Gud? Ja, Gud han skænker os nåde. Ikke sådan en midlertidig nåde, men en nåde, som faktisk varer hele livet. Så Gud er en Gud, som på en stærk måde manifesterer, hvem han er. At han har magt til at tage dig og mig, føre os fra dødens rige over i livets rige. Han sætter en ny dagsorden. Han skaber nyt, og han forvandler. Hvad er det Gud, han skaber? Han skaber liv. Han tager dødens magt, og så viser han dig og mig, at hans nåde var hele livet. Det er jo det, vi har været samlet om i eftermiddag, og få lov til at høre, at hans nåde var hele livet. Vi skal bede for vores aftensamling sammen her. Vi skal bede om, at Gud må komme og være hos os og midt iblandt os. Kære Gud, Gud, du er en god Gud, som har flyttet os, taget os fra dødens magt og flyttet os over i lysets og evighedens rige, dit rige. Du skaber liv, der hvor der intet liv er. Og du har gjort det i os. Vi beder dig om, du vil gøre det også denne her aften. Vi beder dig om, du vil komme med din hellige ånd, skabe liv i de ord, som vi skal være sammen om. Vi beder dig for enhver af os. Tal til os og vær hos os. Og vi takker dig, fordi vi kan få lov til at mødes, også selvom det er under særlige omstændigheder. Tak fordi vi får lov til at være samlet den her aften. I Jesu navn. Amen. Så er vi nået dertil, hvor vi skal synge for jer. Jeg har spurgt et par højskoleelever, om de har lyst til at synge og spille med, og det vil de gerne. Teksterne kommer som til eftermiddagsmødet med her, og jeg tror, I kender de fleste af dem. Den første sang hedder Du er evighedens herre. Og den næste sang hedder For himlens trone. Det er to sange, som på en særlig måde forkynder det, som vi lige har læst i salme 30. Derfor vil jeg lovsynge dig uden ophør. Herre min Gud, for evigt vil jeg takke dig. Og når man ikke kan synge med munden, så må man synge med hjertet. Så jeg håber, I vil være med på den måde. Vi skal synge Du er evighedens herre, og bag så synger vi For himlens trone.
er evighedens herre, sol og måne, stjerners brand, alt hvad jord og himmel rummer, blev designet af din hånd. Alt det skabte, men fortabte, holdes oppe af dit ord. Himlen synger til din ære, glæden bryder frem på jord. Du er hele verdens skaber, Jesus Kristus, Gud og mand. Løft din røst til alle folk i verdet land. På dit ord stod universet, da du valgte korsets død. Du forlod din guddoms trone, midt på jord din stemme lød. På din bøn blev sultne mættet, på dit ord blev stormen blid. På dit kors med bræstet stemme, det er fuldbragt, jeg er fri. Du er hele verdens skaber, Jesus Kristus, Gud og mand. Løft din røst til alle folk i hvert et land. Med et sejrsråb du opstod, da du gik af graven ud. Taget op i herligheden, drager mennesker til Gud. At der står du foran tronen, som vor talsmand og vor bror. Fra hvert folkeslag i verden roser frem et lovsangskor. Du er hele verdens skaber, Jesus Kristus, Gud og mand. Løft din røst til alle folk i hvert et land. For himlens trone får en Gud, der træder frem og bær for mig. Han som blev kærlighedens bud, som gennem døden banede vej. Mit navn er skrevet i hans hånd, mit navn er skrevet med hans blod. Dermed er fjernet dødens bånd, og det jeg gjorde Gud imod, og det jeg gjorde Gud imod. Men når min indre skyld for mig bliver mørke og fortvivlelse, da ser jeg op og ser, at jeg endnu har fuld befrielse. Fordi en synd fri frelser led, en syndig sjæl nu regnes fri, og Gud i sin retfærdighed mig ser, som var jeg Kristus lig. Mig ser, som var jeg Kristus lig. Så løft dit øje, se ham der, den evige retfærdighed. Et uforanderligt jeg er, en dyb fuldkommen kærlighed. Så er min sjæl kendt, ren og fri, så er der ikke mørke mere. Så er min død med et forbi, en himmel foran mig jeg ser, en himmel foran mig jeg ser. Vi skal være sammen om en tekst, som Christian vil prædike over. Den er hentet fra Nyt Testamente. Det er Galaterbrevet, kapitel 2, vers 15-21. Og jeg tænkte mig, at vi skulle læse teksten sammen her, inden Christian får ordet. Så
Lad os rejse os og læse i Jesu navn, Galaterbrevet kapitel 2. Og på et eller andet tidspunkt, så har jeg fundet det her op i min bibel. Det kommer der. Og der står sådan her. Vi er jøder af fødsel, ikke synder af hedens herkomst. Men fordi vi ved, at et menneske ikke gøres retfærdig af lovgerninger, men kun ved tro på Jesus Kristus, har også vi sat vores lid til Kristus Jesus, for at gøre os retfærdige af tro på Kristus, og ikke af lovgerninger. For af lovgerninger vil intet menneske blive retfærdigt, men når vi ved at søge at blive retfærdige i Kristus, selv er kommet til at stå som syndere, går Kristus så ikke syndens ærne. Aldeles ikke. For hvis jeg igen bygger det op, som jeg har brudt ned, så viser jeg mig som en overtræder. For jeg er ved loven død for loven, for at leve for Gud. Jeg er korsfæstet med Kristus. Jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig, og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv hen for mig. Jeg ophæver ikke Guds nåde, for hvis der kan opnås retfærdighed ved loven, er Kristus jo død til ingen nytte. Jeg har glædet mig til at skulle have lov til at sige lidt til jer i aften. Og jeg har valgt den her tekst, som Ulrik læste op fra. Det er fra Galaterbrevet kapitel 2. Og det er fordi, den sådan på nogle helt fundamentale punkter siger noget om, hvad kristendom er for en størrelse. Og hvad det med Jesus er for en størrelse. Og jeg holder selv rigtig meget af den her tekst. Jeg når ikke at komme rundt om det hele, fordi vi skulle gerne være færdige på et bestemt tidspunkt. Men vi får nogle centrale pointer fra den. Men lad os begynde med at bede sammen. Kære Jesus, kom du nu og vær her. Kom du og åbne evangeliet for os. Lad os lov til at se, hvem du er, og hvem vi er. Amen. Se, noget af det, som rigtig mange, hvis ikke os alle sammen, har til fælles herinde, det er, at vi har en anden relation til stedet her. Enten som elever, eller ansatte, eller første elever, og så ansatte. Og vi har alle sammen, tror jeg, siddet i den her mødesal og hørt evangeliet, blive malet ud for os. Og det er sådan set også det, jeg gerne vil prøve at gøre i aften. Og så kan man sige, jamen, det har vi jo hørt. Og så sagde jeg, ja, det har vi nok. Men det er lidt ligesom med ild og med mad. Hvis nu jeg skulle hjem og spise, og så min kone sagde til mig, jamen, du fik jo mad i går. Så behøver du vel ikke at få mad i dag, så kan du spare lidt. Så på et andet tidspunkt, så dør jeg. Den her tekst her, den forkynder evangeliet på en meget, meget, meget klar måde. Sagen er den, at Paulus, og han har oplevet at komme på kant med Peter. Han kaldes Kefas her i teksten. Og det, der var sket, det var, at Peter... Han har siddet og spist sammen med nogle hedninger. Og det var lidt kontroversielt at gøre. Så på et tidspunkt, så kommer der sådan nogle jødekristne ned til ham. Og så stopper han det der spisefællesskab med de her hedninger.
med de her ikke-jøder. Og det får Paulus til at blive meget, meget skarp i replikken. Fordi det, han siger, det er, Peter, din måde at leve på, den går på kompromis med evangeliet. Fordi hvis du prædiker, eller hvis med dit liv viser, at du kun vil have bordfællesskab og spisefællesskab med dem, der så godt de nu kan gøre loven, så lærer du, at den eneste måde, man kan stå over for Gud, det er ved at tro på Jesus og så gøre noget bestemt. Det bliver sådan en Jesus og lidt mere. Og for Peters tilfælde, der blev det altså Jesus og nogle af de her spiseregler, som var i gamle mente. Og tænkte, hvis jeg skal være på god fod med Gud, så skal jeg tro på Jesus. Og så skal jeg holde de her spiseregler. Nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der overvejer at overholde sådan jødiske spiseregler derhjemme. Det er jeg ikke sikker på, at der er nogen af jer, der gør. Men så kan I jo begynde at overveje selv. Den der sætning, der hedder, for at jeg kan være på god fod med Gud, så skal jeg tro på Jesus og komme i en bestemt menighed. Holde et bestemt antal andagter om ugen. Evangelisere. Gøre god gerne. Et eller andet, som er dit lille område, hvor du kommer til at tænke, at hvis Gud skal tænke godt om mig, så skal jeg tro på Jesus. Og så skal jeg for øvrigt også prik, prik, prik. Og så kan du selv sætte det ind. Og Peter, han gør det her. Og så møder Paulus ham. Og så siger han, prøv at høre her. Prøv lige at høre igen, Peter. Prøv at se vers 16. Vi ved, at en menneske ikke gøres retfærdig af lovgærninger, men kun ved tro på Jesus Kristus. Prøv at forestille dig, at der var en af dine gode venner, eller din ægtefælle, eller noget familiemedlem, der ringede til dig. Og sagde, jeg har talt med lægen, og han siger, at jeg nok har en dag tilbage at leve i. Og så ved jeg godt, at så skal jeg stå foran Guds trone. Hvad er det, der tæller der, spørger han dig så. Og det er dybest set det, som den her tekst, den handler om. Når du og jeg en dag skal stå foran Guds domstol, hvad er det så, der tæller? Vores gode gerne? Vores rette menighed? Eller at vi alle sammen har en relation til LMH? Det må da give et pludselig karakter på. Klart. Nej. Når vi står på dommens dag, så er der én ting, der tæller. Vi ved, at et menneske ikke gøres retfærdig af lovgærninger, men kun ved tro på Jesus Kristus. Hvad vil det sige at tro? At tro, det er, har grundlæggende to sider i sig. Det ene, det er at tro, det er, at jeg tror nogle bestemte ting. Jeg tror på Gud Fader. Jeg tror på Jesus. Jeg tror, han døde og opstod. Jeg tror på Helligånden. Og så kan I høre, så er jeg i gang med at sådan recitere noget af trosbekendelsen. Det er at tro nogle bestemte ting. Vi tror på Jesus Kristus, vi tror ikke på Muhammed eller Allah. Men troen er mere end bare fakta. Troen baserer sig på fakta. Men troen, den er lidt mere end fakta, fordi
Det tror hun gør, det er, den siger sådan her. Jeg tror, at Jesus Kristus døde for mig. At han døde for min synd. At han døde for at redde mig. At han opstod for at give mig evigt liv. Ikke bare alle de andre, men mig og dig, der sidder her. Jesus kom for at frelse dig. Og det som frelsende tro, det er, at den kan sige mig. Den kan sige, Jesus døde for mig og min skyld. For at skabe en ny verden, ja. For at sætte dig ind i den, ja. Derfor døde han for dig. Lidt senere i brevet, der over i kapitel 3, der siger Paulsen her i vers 13, Kristus har løskøbt os fra loven forbandelse ved selv at blive en forbandelse for vores skyld. Se, grunden til, at dine fald og dine nederlag, de ikke tæller, når du tilhører Jesus, det er fordi, at de talte for ham. Han døde med dem. Han blev en lovens forbandelse for din skyld. Og derfor, da han hang på korset, der hang han der med dine svigt, med dine nederlag, med dine fald, med dit gudsoprør, med dine ting, der mislykkedes for Gud, dem hang han med på korset. Han blev en lovens forbandelse for din skyld. For at du kunne få Guds velsignelse. For at Gud kunne erklære dig ren, hellig, retfærdig og fuldkommen. Og så kunne man jo spørge, jamen det er da radikalt. Betyder det bare, at jeg må leve, som jeg vil? Det var der faktisk nogen, der anklagede Paulus for at sige. Paulus, han prædikede evangeliet så radikalt. Så der er nogen, der har sagt, hvis evangeliet er så radikalt, så kan man jo leve, som man vil. Og prøv at se, det er faktisk, han siger nede i vers 17. Går vi så, er Kristus så ikke gået synders ærne? Vi kommer til at stå som syndere, ikke som retfærdige. Det er et fantastisk formulering. Ved at tro på Jesus, så er jeg kommet til at stå, og så må jeg erkende min synd, erkende min fald, erkende min nederlag, og så tager han den. Fører det ikke bare til mere synd? Nej, det gør det ikke. Hvorfor gør det ikke det? Det er en lang historie. Du må selv gå hjem og læse Romerbrevet kapitel 6, der fortæller Paulus det. Sådan relativt enkelt. Relativt. Fordi det er ikke det, der sådan er min hovedpunkt i aften. Det er, at du skal høre. Jesus, han er død for dig. Og det er han så radikalt, så at det kunne lyde som om, at du måtte synde. Men prøv så at se en gang. Så fortsætter han. Prøv at se nede i vers 19. Jeg er ved loven død for loven, for at leve for Gud. Jeg er korsfæstet med Kristus. Da jeg var helt ung og begyndte at læse Paulus og hørte nogle prædikener om ham og sådan ting, der havde jeg sådan en idé om, at Paulus, før han blev kristen, der havde han slidt og slæbt under loven, og virkelig prøvede at gøre det så godt, han kunne, men ikke magtede det. Det tror jeg faktisk ikke er rigtigt. Når man læser nogle af de tekster, Paulus han har om det her, så har Paulus levet, som nogle af de gamle lutheranere sagde, i sådan en status af sikkerhed.
forstået på den måde, at Paulus han havde sådan set regnet med, at det han gjorde, det skulle nok tælle i Guds øjne. Han holdt sabbaten, og han var omskåret, og det skulle nok gå alt sammen. Så sker der noget i Paulus' liv. Det, der sker i Paulus' liv, det er, at han møder Kristus. Jesus kommer og åbenbarer sig for ham, og Paulus får lov til at se en ting. Han får lov til at se Jesus på korset. Og der, i det syn, der opdager han noget. Der opdager han, at det her med synd, det handler ikke bare om, at du skal gøre det så godt, du nu kan med Guds hjælp og lidt håndkraft, som jeg faktisk tror, der var en del jøder, der tænkte på det her tidspunkt. Nej. Det han opdagede på, i sit møde med den korsfæstede Jesus, det var, at hans synd, altså Paulus' synd, den var så dyb, og den var så radikal, og den var så altomfattende, at Gud måtte lade sin egen søn blive menneske, og gå ind under loven, og dø under Guds vrede. Så radikal var synden i Paulus' liv, og så radikal var Guds hellighed. Så at der måtte et offer til af Guds egen søn, for at Gud og Paulus kunne mødes. Og der opdagede Paulus radikaliteten i Guds krav. At det at prøve at kravle op til Gud, det var en håbløs opgave. Og så skete der noget med ham. Prøv at se vers 19. Han siger, jeg er ved loven, død for loven. Paulus han opdagede, at han var død i forhold til Gud. Han opdagede radikaliteten i loven. Og opdagede, at han var fuldstændig død og kunne ingenting gøre i forhold til Gud. Paulus, han har tænkt om loven og om sin egen gerning som gift. Forstået på den måde, at det kunne slå syndens ukrudt ihjel. Han havde nogle syndens tidsler, og så kunne han tage noget af det her vagt op, som loven den egentlig var, tænkte han. Og så kunne han ligesom drusse det ud og gøre god gerning, og så gik det nok alt sammen. Det Paulus kom til at opdage, det var, at loven den var ikke vagt op og ukrudtsbekæmpelse. Loven den var gødning, som faktisk fremprovokerede synd i hans eget liv. Den radikalitet, den opdagede han, da han mødte Jesus. Men hvad så? Hvad opdagede han mere end det? Jo, prøv at se, han siger, vers 19 og vers 20. Jeg er korsfæstet med Kristus. Jeg lever ikke mere selv. Men Kristus lever i mig. Jeg lever ikke mere selv. Se, prøv at forestille jer, hvis du var et menneske, som havde en kæmpe gæld. Du skyldte banken rigtig, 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 rigtig mange penge. Sådan rigtig mange penge. Og du ejede ikke en klink. Du ejede ikke noget at betale med. Og banken, de ved godt, de kan jo ligesom komme og kræve. Men sådan en dag, så sker der det,
at du dør. Og ved du hvad? Så må banken jo ligesom opgive sit forhævne. Der går jeg jo et ordsprog, der hedder, man kan ikke pille håret af en skalle. Og man kan ikke kræve penge af en død, der ingen har. Og se, prøv lige at have det i baghovedet. Og så hør, hvad Paulus siger her. Jeg er død for loven. Det Paulus mener med det, det er, at når loven kommer til dig, og minder dig om, husk nu, at du skal gøre sådan, og husk nu, at du ikke gør sådan, og har du nu husket at give penge til Guds rige, og har du nu husket at lade være med at begære, og har du nu husket at holde det her helligt, så skal du sige, angår ikke mig, jeg er død. Du kommer for sent. Du kan ikke kræve noget af mig. Jeg har ikke nogen relation til dig. Jesus har gjort, at jeg er død for loven. Jesus har gjort, at alle de krav, alle de bud, alle de ting, som du kunne komme og sige, kære lov, det har han taget. Og jeg må få lov til at jeg må få lov til at leve for dig, uden dig. Og for nu lige bankbilledet, så må bankmanden jo gå med uforrettet sag, ikke? Han får ikke en krone ud af den der døde person. Og du må sige til loven, hvad, kære lov, du får ikke en krone ud af mig. Og du skal ikke have en krone ud af mig. Fordi jeg er korsfæst med Kristus. Jeg er død for loven. Rand op. Du har ikke noget med mig at gøre. Jeg lever ikke på, for han fortsætter vers 20. Jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Jeg elsker den der formulering. Begge to. Jeg lever ikke mere selv. Lov, du må gå din vej. Men siger så, Kristus lever i mig. Paulus, han kan bruge formuleringen begge veje rundt. Kristus lever i mig, men andre steder, så kan han sige, at vi lever i Kristus. Tænk på Romerbrevet kapitel 8, vers 1, så er der nu ingen fordømmelse for den, som er i Kristus Jesus. Og lidt senere i Galaterbrevet, der siger han også, at I er alle en i Kristus. Og ved du, hvad det betyder? Det betyder, at når at Gud han ser på dig, så kan han ikke se dig, når du tilhører Jesus. Fordi så er du i Jesus. Så er du gemt inde i ham. Jeg kom på et tidspunkt i en kirke i København, hvor vi havde noget børnearbejde. Og hvor man hver gudstjeneste, nogle har garanteret oplevet det også selv, så kommer en eller anden ind og henter børnene. Og det er så en person, som er klædt ud i en eller anden heldragt. Det kan være alle mulige ting. Og man kan ikke rigtig, medmindre man kender de der børnemedarbejdere rigtig godt, og ved cirka, hvor høje de er, sådan noget, så ved man ikke, hvem der er inde i. Fordi man ser jo kun den der dragt, han er på, ikke? Om det er den ene eller anden, der er inde i, det er sådan set ligegyldigt. Så Jesus, han er ligesådan. Han er en dragt. Han er en klædning. Han er et hus, du må gemme dig i. Og nu har jeg jo tøj på her. Altså, jeg kunne godt påstå, at jeg havde en kæmpe tatovering her. Jeg skal nok lade være at demonstrere, men man kunne forestille sig det, ikke sandt? Men man kunne forestille sig så meget, der var det andet. For I kan ikke se det. Og det er det, som Paulus han siger her. Jeg lever, Kristus lever i mig. Og jeg lever i Kristus. Jeg er skjult i ham. Og han lever i mig. Og det betyder, at når Gud ser dig, så ser han Kristus. Så ser han en fuldkommen Jesus. Så ser han en Jesus, der har overholdt alle bud. Så ser han en Jesus,
som har æret sin far i hele sit liv, så ser han en Jesus, som er fuldstændig perfekt og overholder alt, hvad han skal. Det er det, han ser, når han ser dig, der tror på Jesus. Hvorfor det? Jo, prøv at se vers 20 igen. Jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i tro på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv hen for mig. Når Jesus skal omtales her, når Guds søn skal omtales her, så siger han to ting om ham. For det første, han elsker dig. Og for det andet, han har givet sig selv hen for dig. Han elsker dig. Og hvordan har han vist, at han elsker dig? Jo, ved at han gav sig selv for dig. Og det betyder, at du må få lov til at sige, i forhold til Gud, der tæller Jesus. Hverken mine gode gerninger, eller mine mange på samme, hverken min gode bibellæsning eller mange på samme, hverken min meget store trofasthed i min bibelkreds eller mange på samme, hverken, og så kan du selv sætte ind, eller mange på samme, der er intet af det, der går fra dig til. Paulus, han siger, at han lever i troen på Guds søn. Og når han gør det, så har han alt det her. Så har han Jesus. Så har han retfærdighed. Så har han noget. Så har han fred. Så har han alt, hvad han behøver i forhold til Gud. Nu kender jeg jo ikke alle jer, der sidder her. Og jeres liv har nok formet sig forskelligt i de år, der har været, mens jeg har været væk fra MH. Men jeg håber, at du kan sige det her. Eller måske, at du kan komme til i dag og sige det igen. Mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og som gav sig selv hen for mig. Den sætning må du gøre til din. Den sætning, den skal være ned i hjerte. Og hvis ikke den er det, så må du bede Gud om at skrive den der. Skriv, jeg lever i troen på din søn Gud, som døde for mig, som gav sig hen for mig, fordi han elskede mig. Jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever for mig, i mig, rundt om mig. Og han lever for Gud som min og din frelser. Lad os blive. Kære Jesus, tak for at du døde og stod for mig og for os. Jeg beder om, at vi må se det. Se det igen og igen og gribe det. Jeg vil leve i dig. Herre, hvis vi ikke har set det, så kommer vi til os det. Amen. Tak skal du have, Christian. Vi skal synge lidt for igen. To sange her. Den ene er fra Fællessang. Han søgte mig i noget. Det er en lidt ældre salme, som har fået en ny melodi. Og skal vi synge fra Sang og Salmer. Det er lige, jeg har et nummer, det er nummer 51. Den hedder... Hvad hedder den? Charlotte, du sidder over ved klaveret. Det hedder nummer 51. Den hedder... Alle dage... Er han med mig, tror jeg, den hedder? Alle dage, han mig leder.
alle dage han mig leder. Det er sådan en god sang at have med sig. Alle dage han mig leder. For det gør han jo. Vi skal synge, og sangene kommer med her. Følg endelig med. Søndens vej, han fandt mig træt og såret og bar mig hjem til sig. Men single for Guds trone sang, og himlen sabber lidt, lidt klang. Nåde at han fandt mig, nåde at han vandt. Hjem til sig. Han pegede på de mærker, hans hånd og side bar. Det var min søn, han sonede, og hvor han elskede har. Jeg tror det skønt, jeg fatter ej, han elsker sønder også som mig. Nåde at han fandt mig, nåde at han vandt mig, nåde at han bar mig hjem til sig. Nu bor jeg for hans såsyn i dyb og stille fred, og dagligt jeg erfarer på ny hans kærlighed. En evighed der ej for lange bliver prise med min sang. Nåde at han vandt mig, nåde at han vandt. Han bar mig hjem til sig. Og som de dage skrider og hastigt iler hen, jeg venter på de tider han komme skal igen, og hjem mig hente som sin brud til levig salighed hos Gud. Nåde at han fandt mig, nåde at han vandt mig, nåde at han bar mig hjem til sig. Sig. Lige vældig er hans nåde, hvad der så end møder mig. Alle dage vil han trofast vogte værne sine for, bære dem på stærke arme, det
lege dem ved sine sår. Alle dage lyse mørke i sin bog, han skrevet har, han som stadig er den samme som fra evighed han var. Alle dage han mig giver, hvad mig bedst og nyttigst er. Trøst og tugt og lindre smerter, og mig trofast bærer her. Alle dage han visker aldrig vil, jeg glemmer dig, de mine sår hænder, du en tegnet står for mig. Venner går, venner kommer, Gud min ven, dog altid er. Aldrig han sin brud kan glemme, som med blod han vandt sig her. Alle dage er hans øre åben for mit hjertes nød. Vejen fri til nådestolen til min ven, så hvid og rød. Alle dage er jeg syndig, sort og uren i mig selv. Alle dage er jeg tvætset, ren i blodets røde el. Sidst når natten skygger falder, og mit øje intet ser, Jesus, nær du da mig være, du mit liv i døden er. Gav mig i din hvide klædning, som du vand med blod og sår. Og fra jorden storm og vinter, bær mig hjem til sol og vår. Ja, nu er det officielle program ikke ret meget langt mere, og derfor så vil jeg gerne sige tak for i dag. Jeg håber, I har haft en god dag. Jeg håber, I har oplevet det godt at møde jeres gamle højskolevenner, og jeg har bare lyst til at sige tak, fordi at I mødte frem, også på de vilkår, som har været, og for jeres deltagelse. Og med deltagelsen, der mener jeg, at det er al den samtale, der har været. Noget af det vigtigste den her dag, det er jo det, der foregår på en måde mellem de officielle programpunkter. Ikke også? Det er al den samtale, som har været. Og tak for jeres bidrag til det. Jeg har også lyst til at sige tak for jeres gode vilje over for LMH. Jeg fornemmer sådan både de af jer, som... Det er måske lang tid siden, I har været her, og jer, som kommer sådan ind imellem forbi, en dejlig, varm, positiv indstilling over for skolen. Og det vil jeg bare gerne sige tak for. Det er rigtig godt at mærke. Og så har jeg en lille bøn, og det er, at når I kommer hjem og beder til Gud, at I så også en gang imellem vil huske LMH. Jeg ved, nogle af jer gør det allerede. Ofte måske endda. Tak, hvis I vil fortsætte med det. Og hvis du ikke plejer at bede for LMH, men har været glad for at møde dine venner her, så at nævne skolen. Først og fremmest de elever, der går her, at de må få udbytte. Vi prøver at lave et godt program for dem. Vi prøver at have et godt schema, gode aktiviteter. Men det er ligesom at sætte et bål, lave et bål til rette, ikke også? Vi har ikke evnen til at stryge tændstikken, som sætter ild i det hele. Det har vi
Vi har brug for Guds hjælp. Tak for forbøn. Og tak også, hvis I vil nævne skolen over for unge, som I tænker kunne have godt af at komme forbi og have glæde af det. Så tænker jeg, at vi alle sammen den her dag på den ene eller den anden måde er blevet mindet om, at vores liv er en vandring. Vi har tilbagelagt en del af strækningen. Nogle har tilbagelagt en stor del af strækningen, andre en kortere del. Men vi er på en vandring. Der ligger noget bag os, der er noget foran os, og der går vi så. Og den vandring, hvad skal vi sige, den her dag, det er sådan en dag, hvor vi ligesom er standset op og blevet mindet om det. Og jeg tænker, at det vigtigste at høre om den vandring, det er, at du går den ikke alene. Vi hørte det her den sidste sang. Med alle dage går han med, og Jesus har selv sagt, jeg vil være med jer alle dage ind til verdens ende. Så gå med Gud videre frem. Og så har jeg lyst til os her, mens alle gæsterne hører på det, at sige en stor tak til vores elever. Jeg ved ikke, om de hørte over i dagligstuen eller et andet sted, og vores ansatte, som faktisk har gjort en kæmpe indsats den her dag for at få tingene til at fungere. Jeg ved ikke, om I er klar over det, men jeg har en super stab og nogle skønne elever. Så hvis I vil være med til at give dem en hånd, de har gjort meget for at give jer en god dag. Tak. Samle os i bøn her til sidst, og så vil vi bede fadervor sammen. Kære Gud og far i himlen, vi siger dig tak for dit ord til os. Dit ord om, at dit evangelium og din nåde er noget, som vi kan få lov til at hvile os op af, tage til os og leve ved. Mind os om det igen og igen. Bed dig om, vi altid må være dine børn. Bevar os som dine børn nu og altid. Takker for dagen i dag. Tak og lovpriser dig, Gud, fordi det kunne lade sig gøre at være samlet her i dag. Jeg beder dig for mennesker, som skal hjem, og som måske har længere hjem. Jeg beder dig, om du vil gå med dem og gøre det sådan, at de må komme godt og trygt og sikkert hjem. Jeg beder dig for de mennesker, som vi på en særlig måde tænker på. Kom og vær hos dem, åbenbart dig for dem. Jeg beder dig sådan om, at du vil hjælpe os til at forkynde dit ord, både for os selv og for hinanden, men også for dem, som ikke kender dig. Må jeg høre den bøn, som du har lært os. Og far, du som er i himlen, hellig blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød. Forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, og magten og æren i evighed. Amen. Tusind tak, fordi I kom. Til sidst skal jeg sige, at der er kaffe nu her efter. Så gå ind lige over og få noget kaffe. Der er helt sikkert også noget at spise til. Og til sidst er der et programpunkt, som hedder Bibelskolens Elevforening har generalforsamling. Det har de kl. 20.15, og sådan som jeg har forstået det, skulle det være over i vores bibliotek, som ligger sådan ved siden af dagligstuen, og så gennem gangen, og så over i biblioteket. Og det er kl. 20.15, at Bibelskolen har, Elevforeningen har en generalforsamling der. Tusind tak for denne her dag. Tak for dagen.